Velkommen til 8.00 afsendelse allerforrest. Og ingen stress, jeres tip for første gang, når I kører over magnetfeltet. Til næste år bliver det en halv, tror jeg. Nej, det var hårdt. Der var vind, og så var der rigtig god sikkerhed på ruten, og det var simpelthen så fedt. Så kæmpe anbefaling herfra at køre. Så det er kun fordi man ved det sidste år, at man lige færner sig op over det. Men sådan er det. Det er det, der gør det så ekstra fedt at komme ud. Og få noget god is, god kaffe, cola, god madspis og møde sine cykler. Det er det, det er.